Hej Langlænder. Jeg har sat mig ud i biodiversiteten, eller min have, men man kan kalde det biodiversitet, hvis man ikke gider gå med hakjern hele tiden. Nå, det gider jeg ikke. Nå, men vi skal snakke politik. Der er nogle emner, der rører sig på Langeland lige nu, som jeg meget gerne vil afklare, hvor Liberal Alliance og Jesper Skovhus står. Det er daginstitution, det er skoler, det er ældrepleje, det er turisme og det er bosætning. Og vi starter med daginstitution. Jeg synes ikke, at en god daginstitution nødvendigvis er nybygget. Det er ikke det samme som, at Liberal Alliance ikke vil være med til at bygge en daginstitution op på Ørstedsskolen. Det skal bare være, når 10. klasserne stopper i 2030. Til gengæld vil jeg rigtig gerne være med til at modernisere og gøre vores daginstitutioner mere spændende. Jeg kunne godt tænke mig at tematisere vores daginstitutioner. Det vil sige, at vi har en naturbørnehave, måske en børnehave, der fokuserer på musik, og måske en børnehave, der fokuserer på motorisk idræt for unge. Det er alt sammen super spændende og noget, som man kunne lave som noget nyt. I forhold til ældreplejen, jamen der er det meget simpelt. Vi skal have så god og fin en ældrepleje på Langeland, som vi overhovedet har råd til. For det bliver nødt til at handle om penge desværre, fordi vi kan kun bruge dem en gang. Men så god en ældrepleje, som kommunen har råd til. Så er der skoler. Jamen, vi skal beholde de skoler, vi har. Og ikke alene skal vi beholde de skoler, vi har. Vi skal sikkert også udvide, forstået på den måde, at hvis jeg får lov at bestemme, så kunne jeg sagtens se for mig, at man havde en 5. og 6. klasse i nord. Og jeg kunne faktisk også godt være interesseret i at tale om man ikke skulle have en 7., 8. og 9. klasse i Humble. For hvor går man egentlig hen som langelandsk skoleelev, hvis man ikke lige fungerer i den udskoling, vi har? Det synes jeg, vi skal tænke over. Det er ikke noget, at der står i vores partiprogram, men det er tanker, jeg har gjort mig. Bosætningsstrategi. Jamen, jeg tror, det skal være gratis at flytte til Langeland det første år, i forhold til, hvis man har børn, der skal passes i institution. Jeg er helt sikker på, at de bruttokroner, det giver en børnefamilie, kan gøre det interessant at komme herover til os. Så kan man lægge dem i sit hus det første år, man er her, og det tror jeg absolut kunne gavne. Det ville i hvert fald have været interessant for min egen kone og jeg. Og så er der den her omkring turismen. Jeg drømmer om, at vi får et badeland måske herover. Jeg synes, vi har noget fantastisk god turisme. Jeg kan godt lide, at vi har økoturisme, gåture, cykelture, alt det her, hvor man bruger vores natur. Men jeg tror også, vi kan finde en plet på Langeland, hvor man kunne lægge et badeland, og dermed sikre sig, at de her turister, som gerne vil det der året rundt. Altså, jeg har selv nogle unger, der elsker badeland. Det gør jeg faktisk også selv. Så nu kan I så gå ud i dag med det billede af Jesper Skovhus i badeshorts for fuld hammer ned af en vandrutsjebane. Det var et par ord om Liberal Alliance. Jeg stiller mig til rådighed som borgmesterkandidat, og jeg vil rigtig, rigtig gerne være borgmester. Jeg mener i øvrigt også, at jeg har de kompetencer, der skal til, både professionelt og menneskeligt. Og hvorfor skal I stemme på mig? Det skal I, fordi jeg de sidste 4 år har knoklet med politik for Langeland. Jeg er altid velforberedt. Jeg læser det, jeg skal læse. Jeg passer mine ting. Jeg har stort set ikke meldt afbud til nogen møder. Og så vigtigst af alt, jeg siger det, jeg mener, og jeg mener det, jeg siger. Ha' en fantastisk dag.